Velkommen til Tips og Tricks om Unikonta afsnit 4. I dag skal vi kigge på automatisering af dine arbejdsrutiner med Unikonta. Jeg vil gennemgå følgende emner: indeksning af bilag i Unikonta, modtagelse af fakturer på PDF, indscanning af bilag på smartphone, der viste de 2 måder, det findes på, og til sidst vil jeg vise, hvordan man laver indkøb og finansbogføring via bilagene i Unikonta. Men det første, vi skal kigge på, det er indlæsning af bilag i Unikonta. Inde i Unikonta er der 2 måder på at læse bilagene. Den ene er i fysiske bilag i indbakken, og den anden er i selve hovedkartotekerne, f.eks. kasseklæden, hvor man kan læse bilagene ind. I første omgang der vil jeg vise, hvordan man kan benytte fysisk bilag, altså indbakken. I den her demo her, der har jeg en kvittering, jeg skal indlæse. Jeg har en omkostning på noget elinstallationer, og så har jeg en vare, jeg skal ind i indkøb. Det første, jeg vil vise, det er, hvordan man får bilagene ind, som man har scannet på sin printer. Der er 2 måder for bilagene ind i Unikonta. Den ene måde, det er, at man kan vedhæfte filer, som man har scannet. Den anden måde er at maile det til Unikonta. Det første, jeg vil gøre, det er, at jeg vil lægge et bilag ind, som jeg har scannet. Jeg finder min elektrikregning her, og dybest set behøver jeg ikke udfylde alle de felter her, men i det her demonstration her kan jeg lige vise, at man kan tage beløbet ind, som man ønsker for i kladen med sin omkostning på sin elregning. Jeg gemmer den, og det jeg så muligt for her, det er at vise den, og her kan I så se selve bilaget. Bilaget er allerede lagt op på Unikonta, det vil sige, at man kan faktisk se den hvor som helst i sin organisation, også uden for landene. Den ligger i selve serveren hos Unikonta. Man kan e-maile sin bilag direkte til Unikonta. Der findes en fast e-mailadresse, man kan sende til. Den kan man bruge til sin leverandør, hvis de f.eks. har en faktura. De skal sende til en direkte, så er man jo fri for at scanne den. I det eksempel her, der vil jeg lige bruge en omkostning, for jeg er ude på en restaurant og spise, så vil jeg lige sende den hjem til kontoret. Så jeg finder min telefon frem, finder min omkostningsbilag, finder den, og så tager jeg billedet af den, og den ønsker jeg så at få sendt til mit kontor. Jeg mailer den dertil. Sådan, og så siger jeg send. Og så bliver den sendt direkte til indbakken. Det, der nu sker, det er, at den e-mail, der er sendt til Unikonta, automatisk bliver indlæst i Unikonta under fysiske bilag. Jeg går ind i Unikonta igen og vælger opdatere. Og så kommer mit billede, jeg har scannet, og for en sikkerheds skyld, så kan vi jo lige vise den frem, og den var så her. Det eneste, jeg nu mangler, det er at få den forbundet til min kasseklæde, altså et bilag, en omkostningsbilag. Det er jo den ene måde, man kunne indlæse sin bilag til Unikonta. Der findes også en anden måde, man kan indlæse bilag via sin smartphone. Der findes en mobilapp til Unikonta-programmet. Den vil jeg nu starte op. Og inde i selve mobilappen, der går jeg ned i bunden og vælger ikonet fysisk bilag. Her har jeg så mulighed for at tilføje et bilag. Jeg vælger tilføj. Man kan blandt andet tilføje bilag, hvis man har brugt kamera til at tage billeder med, men i den her situation her, der vil jeg tage et billede direkte, tage et foto. Jeg vælger mit bilag. Og siger brug foto. Og indhold kan jeg så vælge. Det er en repræsentationsudgift. Jeg kan være flink over for bolleriet og tage beløbet ind. Man behøver det ikke, men jeg gør det i den her demonstration her. Det eneste, jeg mangler, det er at gemme bilaget. Det gør jeg nu. Trykker gem bilag. Sådan. Så er den sendt til Unikonta. Og jeg kan gå ind i Unikonta hen, så kan jeg sige opdatere, og så skulle bilaget gerne være kommet ind. Den kommer der, og jeg kan vise den. Simpelt og enkelt at få bilag ind i Unikonta. I fysisk bilag indbakken kan man ændre teksterne over på kommentarer, så det er lidt nemmere at bearbejde dem. Hvis man ønsker godkendelsesprocedurer, så kan man højreklikke herop og vælge feltet godkend. Den har vi der. Den nu skal jeg få op her foran herovre. Sådan der. Og man skal huske at gemme sin layout, så den er der til næste gang. Det vil sige, hvis jeg ønsker for den her overført til kladen, så kan jeg
mærke den af, og så siger jeg overfør til klade. Og hernede vælger jeg kladen, og den spørger så, er det alle, der skal over, eller kun dem, der er godkendt? Og jeg ønsker kun dem, der er godkendt. Jeg trykker her. Nu er det kommer over i kassekladen dagligt. Jeg kan lige tjekke efter og trykke på vis fysisk bilag, og der kan vi se vores elregning, vi har fået. Det eneste, jeg lige mangler, det er at få kontoen på. Jeg kan lægge den på diverse projektomkostninger, og så kan jeg vælge den kreditor, der var herovre. Den er der. Og så kan jeg bogføre min klade. Den er nu bogført. Jeg kan gå over på min kreditor, se mine posteringer, og jeg kan trykke på den og se fysisk bilag, og der kan jeg se den. Og man kan også se den over i selve finanssystemet. Jeg har i mit kreditorkartotek oprettet et indkøb, og jeg har nu fået min faktura fra min leverandør af. Den skal jeg nu have scannet ind, og så skal jeg bogføre den over i finansen. Jeg går ind i kreditormodul under indkøbsordre, finder mit indkøb. Jeg kan tjekke de linjer ind, som jeg får tilsendt fra leverandøren af. Det jeg nu ønsker, det er for det bilag ind, som jeg har scannet på min printer. Der er 2 måder at lægge det ind på. Den ene måde, det er, at jeg kan gå ned og sige vedhæft. Så kan man vælge den ned for det kartotek, hvor vi har indbakken ind, altså fysiske bilag. Eller jeg kan også indlæse den med det samme. Der går jeg ind og siger importer fil. Jeg finder den, jeg har indlæst. Den er her. Jeg siger gem. Og for en sikkerheds skyld, så kan jeg lige tjekke, at det er den, jeg har inde. Og det var det. Det eneste, jeg nu mangler, det er at opdatere den med det rigtige fakturabeløb. Jeg vælger min fakturadato, fakturanummer, beløb, og så skal jeg opdatere den. Der siger jeg så opdatere. Så er den bogført over på kreditoren. Vi kan lige kigge efter på kreditoren. Jeg vælger posteringer. Hernede kan vi se vores indkøb, og vi kan lige tjekke efter på fysisk bilag. Der var vores fysiske bilag. Det er jo så det sidste punkt i tips og tricks om Unikonta. Næste gang, der er tips og tricks, er torsdag den 1. juni kl. 9 på gensyn.